Crossnyt TV præsenteres i samarbejde med Yamaha Store Ringsted. Crossnyt TV lige nu med Stefan K. Olsen. Stefan, inden den her sæson, der vidste du, at Nikolaj Larsen han ville komme hjem og køre de her DM-afdelinger. Hvad har du tænkt sådan? Jamen, jeg har bare glædet mig til at komme ud og køre sammen med Nikolaj Larsen, og jeg ved godt, at han er en rigtig hurtig mand, så det har jeg glædet mig til. Nu vinder du så samlet her i dag, ikke? Med en anden og en førsteplads, og har stadigvæk den røde frontnummerplade. Det er også dumt at skifte den. Men hvis vi nu kigger på det, er han bedre på hårde baner, og du er bedre på sandbaner? Det ved jeg sgu ikke rigtigt, om vi er. Jeg tror, Nikolaj han har også trænet en masse sand her, ikke? Hvor der vi har kørt en masse hollandske mesterskaber. Så det tror jeg egentlig ikke, så det skal nok blive spændende. Men det er et eller andet sted, du kan stadigvæk flytte dig mere. Hvad skal du køre løb i år? Jamen, nu her i weekenden, der skal jeg ned og køre EM ned i Valkensvart. Så, og den skal jeg så køre hele serien der, ikke? Og så kører jeg Adac. Så det er det, jeg skal køre. Men hvordan er det med den her EM-serie? Den er også rimelig stærk, fordi der er noget med, at alle kan komme og kvale lidt ligesom i gamle dage, ikke? Jo, den blev rigtig hård igen. Altså, der er mange kører med, jeg tror, vi er over 100 dernede til den første. Så det skal nok blive spændende at se, hvordan man ligger henad der. Og du skal ikke bare køre EM. Jeg ved, du har sådan en målsætning med det. Hvad er det? Jamen, jeg har haft en målsætning som sådan top 5, men nu må vi se, hvordan det er, det går til det første. Nu fører du i hvert fald det hjem. Tillykke med det. Mange tak. Det var fandme sygt. Crossnyt TV præsenteres i samarbejde med Yamaha Store Ringsted.